Hej med jer. Nu er sommeren desværre ved at være over, og vi har regnvejr i dag, så jeg tænkte, det er på tide, at man finder gummistøvlerne frem. Og jeg er jo så glad for mine gummistøvler og mit produkt, og jeg ved ikke, om I er klar over det, men de er altså håndlavet helt fra bunden af, og det er naturgummi. Der er 85% naturgummi i mine gummistøvler. Og har en fantastisk sål, som hedder EVA-sål, som er kuldeisolerende, så I får det rigtig godt i mine gummistøvler. Jeg vil lige sige, at apropos regntæthed, skal man jo ikke fylde vand ned i gummistøvlerne, når man skal teste mine gummistøvler, om de er vandtætte eller ej. Fordi det er åndbart produkt, det vil sige, at man kan ånde i dem her. Og det vil sige, at hvis man putter vand ind i dem her, så kan det, i nogle tilfælde, kan der godt pible noget vand ud. Men der kommer til gengæld ikke noget ind den anden vej, og det vil sige, at udefra kommer der ikke vand ind. Der er 27 dele i sådan en gummistøvl, der er vulkaniseret i en varmeovn. Og det er også vigtigt at vide, som er oplyst på alle vores produkter og informationer vedrørende vores gummistøvler, at den kun kan tåle 40 graders varme. Vi har lige deltaget i en test op i Norge, hvor de havde testet dem med 70 graders varme. Og det kan min gummistøvle altså ikke klare, for det er den kaliber, som jeg har, fordi det er så stort et naturprodukt, det er lavet af. Og vi går meget ind for vores CSR-politik. Men 70 grader, det er i overkanten, så synker sålen sammen, og limen går fra, og så vil den absolut tage vand ind. Det kan man ikke. Men vi er rigtig, rigtig stolte af vores produkt, og vores claimprocent på de her gummistøvler er altså under 0,8 på worldwide, altså i de 26 lande, vi distribuerer dem. Så jeg er altså super stolt over det her produkt, vi har lavet for mange år siden, og som vi stadig sælger rigtig, rigtig, rigtig godt. Så ud af skabet med dem, frem med dem. I skal ikke sætte dem i varmskabet, det er de ikke lavet til. Men find jeres gummistøvler frem. Nu er det tid til det. Hej!